Mig og bedstefar og så Nissepok. 18. december. Hør, siger hunden Sofus, der ligger i sin kurv ude i køkkenet og stikker sin ene bord. Hør, du Nissepok, har du tid til en lille sludder? Nissepok er på vej gennem køkkenet. Han vil nemlig gerne ind i stuen og se det nye juletræ. Jo, siger han. Jeg har da masser af tid. Og så sætter han sig ned i kurven til Sofus for at få en lille sludder med ham. Jamen, siger Nissepok, du har jo sår på benen. Har du nu rodet dig ind i? Jo, siger du, siger Sofus. I går gik jeg med ud i den væmmelige sne. For drengen og hans bedstefar skulle hente et af disse her sådan underlige træer, som de sætter ind i stuen hver jul. Ja, hvad mener du? Er det ikke en tåbelig idé at slippe sådan et stinkende monstrum af et træ ind i stuen? Nå, den om det. Det er jo dem, der stikker sig. Men altså, jeg gik med ud i den der rædselsfulde sne, ud hvor det var koldt og ægelt. Jeg måtte løfte poten forfærdeligt højt for ikke at blive smurt ind i alt det, for meget ind i alt det hvide stads. Jamen, siger Nisborg, hvor fik du såret fra? Ja, nu kommer vi til det, siger Sofus og slikker sit sår. Ser du, da vi kom til skoven, hvem står så der og glor frej på os? Det gjorde så mænd Mikkel Rev. Den skurk. Og ikke nok med det, han rækte tungen af mig og kaldte mig en skrælling. En skrælling, siger Nissebok. Hvad er en skrælling for noget? Ja, det ved jeg ikke, siger Sofus. Men det er ikke noget rart, når det er Mikkel, der siger det. Og så bliver jeg helt tosset, både over det skrællingesnak og over hans frækken stigeren på os. Og så løber vi efter ham for at give ham en ordentlig bid i halen. Vi susede rundt derude, så sneen stod til alle sider, og jeg var lige ved at snuppe ham to gange. Og så blev han selvfølgelig bange, den skrælling, og susede ned i sin hule. Og jeg løb selvfølgelig efter ham, for han skulle ikke sådan løbe fra den gamle her. Sofus slikkede igen til tår. Hvad skete der videre, spørger Nissepok. Ja, så kom jeg jo ned i Mikkels hule, siger Sofus. Føj for en hund, hvor den der lugtede dernede. Sådan nogle ræve er nogle rigtige grise. Jeg tænker ikke, at Mikkel nogensinde gør ren, for der lugter sådan, at jeg måtte ud igen for at fylde lungerne med frisk luft. Og så susede jeg jo ned igen, hen gennem en lang gang, mens jeg holdt vejret. Men ser du, Nissepok, det var jo bælragende mørkt dernede i Mikkels hule, så jeg kunne ikke se noget. Og lugte noget kunne jeg jo heller ikke, fordi jeg hele tiden måtte holde vejret. Og haps, bed Mikkel mig i benet, den skurk. Sofus ser meget yndelig ud og slikker igen sit sår. Og nu er det altså, siger Sofus, om jeg ikke kan få dig, Nissepok, til at gå ud i Mikkels hule og bide ham fra mig. Nissepok læner sig tilbage og ler. Ha, brummer han. Vil du have en nisse til at bide en ræv? Næh, det må I hunde nu selv hætte ud af. Men jeg skal nok skælde ham rigtig godt ud, næste gang han kommer, for at stjæle en høne. Men bide ham, det gør jeg nu ikke. Nå, mumler Sofus og slikker sit sår. Nå, det var en skam. Men så må du skælde ham rigtig godt ud, når du ser ham. Ja, siger Nissepok, det skal jeg. Og så grønner Sofus for noget og ruller sig sammen for at sove. Det var slut på 18. december. Indtil næste gang. Hej hej.